Velkommen til en fucking ny video. Den her video den er sponsoreret af ride66.com. De har sendt en sindssyg elcykel her, som er noget af det vildeste nogensinde. Så jeg skal bare pakke den ud, samle den, og så skal nok se en sindssyg video ud af den. Den har noget med 98 eller 95 Nm. Det er næsten som en bil, så det er helt vildt. Så bare vent og se, det kommer til at være helt vildt det her. Okay, så har vi åbnet toppen, så kan I se en lille sneak peek her. Ser godt ud, dækkene de er fucking fede, ligesom en diller, så det er helt okay. Ja, ser godt ud. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Sådan der. Det har vi den. Den ser fucking godt ud. Se her, hjulene, de er kæmpe store. Så tænder man den her. Holder den inde. Og det vildeste det er, at du kan oplade din telefon. Der er en lille USB her. Så kan du oplade din telefon fra skærmen af. Det ser man ikke så meget. Så har man her forfra. Rigtig godt lys. Lyser rigtig langt. Lige så langt som min diller. Min pæk, eller hvad man nu siger. Batteriet, det holder 130 km på en opladning. Det er helt vildt. Hej. Lampe her. Trykker på en knap. Har I også det her hul her, det er hvis I skal lufte dealeren. Hvis den har røde prikker og lugter rigtig dårligt, så er det godt for jeres dealer der. Men det ser sindssygt godt ud. Er du vimmer, mand? Jeg skal lige lægge den på den hurtigste niveau. Sådan der. Og så prøver vi. Helt vildt. Helt vildt, helt vildt. Altså, han flyver. Okay. Vi skal se nu, når han kører forbi. Hvad blinker den der bus for, mand? Fucking vildt, mand. Ja, 50 km i time. Jeg har svært, det er bedre end de der Maybike, mand. De er totalt til grin, 25 km i time, og så er den den anden. Men jeg skal få en anden en sponsoreret, som I kommer til at kunne lide. Nå, first reaction. What do you think? It's cold. Ha? Huh? It's cold. Yeah, and the other reaction? It is quite nice. Yeah. I mean, it has the torque and everything. Yeah. And the brakes are good too. Yeah. And it's fast as fuck. Yeah. It's fast as duck. As fast as duck. Yeah. It's nice. So, hvorfor snakker vi engelsk? Det ved jeg ikke. Jeg tror du skulle lade din video på engelsk. Nej. Okay, altså det I kan gøre, det er at I kan bruge gashåndtaget, og I kan også paddle. Og så snart I trykker på paddle, skal jeg se her, så går den fremad. Er du vimmer, mand? Så går den bare fremad. Vi skal prøve at se. Nu bruger jeg kun gashåndtaget. Husk, den er på 1000 watt. Okay, nu er der lidt vind udenfor. Men jeg skal nok vise jer, at den har jo gemt topspeed. Jeg har jo prøvet den i går, når jeg fik den. Og så kommer der selvfølgelig en bil. GPS og den her, de stemmer over 110%. Så I kan lige prøve at se, hvad jeg er kommet op på. Skal jeg se her.
Jeg ved ikke, om den har... Skal jeg se? Ja, max speed har jeg kommet op på 52 km i time. Så der er ikke så meget digital der, og det var med 80% batteri, så den kan sagtens komme på de der 55-60 km i time. Så det er ret wild. Skal vi se her. Hvad så, bro, man? Ja. Ja, og du kan jo se her min max speed, hvad jeg har kørt med den, og det var med 80% batteri. Og speedometer, det er som GPS på den her, det stemmer overens. Oh, wow. Så det er 52. Ja, med 80% batteri. Det er så vildt. Ja. Men det der er fedt med det, at den er så let, og du kan have den overalt. Præcis. Så hurtigt bliver en sjov dag. Ej, det kan det ikke. Kan man godt lave en wheelies på den, så det er fedt. Jeg har prøvet, men I don't think so, I'm not sure. Skal man måske fjerne det der... Ja, battery. Ja, fjerne det der... Det kan jeg godt. Assistant. Skal jeg se. Vi lægger den på... 0. Jeg skal man prøve 400. Nej. Er det frem eller tilbage? Vi trækker nu, tror jeg. Eller sådan her. Ja, og en til. Er det frem eller tilbage? En til. Er det op i gearne eller ned i gearne? Ved jeg ikke. Prøv nu. Er den lettere? Okay, nu er der ikke noget assist på. Så det vil sige, at motoren den hjælper ikke. Men jeg tror, at... Hvad hedder det nu? At sædet bliver nødt til at være lidt længere op for at lave wheelies. Ja, den er tung. Det er hjulene, som er for fede. De er alt for fede, ligesom din pik, men ja, hvad fanden kan man sige? Ja, er du ved mig, mand? Nej. Man kan ikke engang få den op. Jeg ved, at man har nogle ordentlige dæk på. Ja, jeg svæver. Det vil sige, den... Femte, det er på den højeste. Ja. Men han, okay, så det har noget at gøre, det har også noget at gøre med hastigheden. Yes. Og hvilken assist du får. Så du, på 5 får du fuld assist? Ja. Og bare til træde en gang, eller? Ja, så den giver dig mest torque på 5'eren. Den giver dig mest hjælp der. Og hvad har den mere? Hvad den har mere? Mm. Det er bare det. Ja, det er og så har den en batteri. Det er enkelt. Ja, men rækkevidden det er 130 km. Minder du det? Ja, ja. Okay, wow. Ja, det er... Jeg troede, det var bare... Jeg troede, det ville være sådan 50 km. Nej, nej. Altså, det er vildt nok. Ja, ja. Hvor mange ampere har den? 16. 16? Ja. Og det er vildt, at den kan køre 130, mand. Det er altså vildt. Ja. Jeg ser bare, han træder lidt. Så er det derude af. Altså, jeg trådte en gang. Ja, ja. Se. Og det bliver bare ved. Ja. Det er fucking vildt, jeg sværger, mand. Ved I, hvordan den her den kommer til at køre på sommeren? Og ikke meget mere sikre med den her. Så fuld opladning, det er 3-4 timer. Gå ind på deres hjemmeside. De hedder ride66.com. Gå ind. Tjek den ud. Men jeg får også noget andet. Så måske skulle I lige vente lidt, for jeg kommer til at få noget, som minder om en Mate X. Men noget, som er meget vildere. Så glem de der Mate X, de er fuldstændig til grin. Lad være med at købe dem. Ja, er du vimmer, mand. Så den er fucking chill, den her. Jeg tog en dejlig tur i dag til byen. Den kan klare hvilken bark som helst. Der er ikke så meget der. Læg den til en test til hvilken bark som helst. Tænk jer, den har... Hvad fanden var det, jeg sagde? 95 Nm. Det er næsten som en fucking bil, mand.
Der er nogle biler, som ikke engang har 95 Nm. 95 Nm. Jamen, det var så alt for i dag. Bare blive hængende til at se den anden. Jeg kommer til at få sponsoreret. Er du sindssyg, mand? Så hvis du er ny på kanalen, så husk at subscribe, like den her video, og så slut den af på mig, og vi ses, mand. Fyr den af, mand!